Ignition in T-minus 5, 4, 3, 2, 1. Ready and lift off. NASA's Ares 1X-raket har været igennem sin første testflyvning. Raketten er længere end en fodboldbane og kan nå en hastighed på 100 km i timen på blot 8 sekunder. Vi beder om deres opmærksomhed. På grund af gasudslippet bedes alle forlade lufthavnen. Privatleasingsprogrammet fra Audi er udvidet. Nu kan du også privatlease din næste Audi som cabriolet. Legoland er i år klar med 3 stærke nyheder. Trip Trap åbner en ny butik i Aalborg. Velkommen til Accept Card. Du har desværre ringet uden for vores åbningstid. Vil du være smart kørende? Kom ind til Tonum Auto og få en uforpligtende prøvetur. Nå, det lyder da møj smart. Seat. Enjoy the game. Skal vi stave det for dig, eller kan du se pointen?